Godmorgen og velkommen til Blæsbjerg til morgenkaffen. Mit navn det er jeg, Blæsbjerg. Og det som jeg kort her vil snakke lidt om her i dag, det er meget simpelt egentlig, noget man nogle gange glemmer lidt. Afstemningsforventning. Det handler meget om, hvad er det egentlig for nogle aftaler vi har? Hvad er det for nogle aftaler vi laver? Her tænker jeg ikke kun på de aftaler du laver med din kunde, altså hvad er det du skal levere, hvad er det kunden har forventning til den leverance du skal tage i gang med. Og det kan egentlig både være, at du har nogle ting, du sælger på en webshop. Det kan være, at du sælger strømper måske. Og du sender en tak for din ordre afsted til kunden. Og der står måske, at de kommer i løbet af 3-4 dage. Og så bliver der måske gået 5-6 dage, fordi Post Danmark eller nogle andre leverandører til dig, altså dem, der leverer din pakke ud, simpelthen er for langsomme. De har lavet om i deres procedurer, og du har måske glemt at lave det om på din hjemmeside. Husk nu at få sådan nogle ting rettet. Afstemningsforventning er også noget, som man skal huske at gøre, når man sidder internt i sin egen virksomhed. Afstemme de her forventninger, man har til hinanden og til sine kollegaer. Det løser rigtig mange problemer, hvis man på forhånd lige siger, men hvor er vi færdige med den her opgave her? Lav en afstemning. Hvad indebærer den her opgave? Hvad betyder det for mig, at du bliver færdig med en opgave her? Og hvad betyder det så, hvis vi ikke når det? Og hvis du ikke når det til tiden, så kom lige at sige til. Det er fair nok, hvis man ikke når en opgave. Der kan ske 1000 ting i løbet af en arbejdsdag. Det kender vi alle sammen godt. Det kan crash fuldstændig. Der er et eller andet, der går ned. Der er nogle ting, der skal laves om. Der kommer nogle uventede kunder ind. Der er noget med en leverandør, der dummer sig. Der er nogle varer, der bliver væk. Der kan ske en masse ting. Men husk nu at få de her ting nævnt til dine kollegaer og til kunderne med det samme. Når man kan se, at der er en deadline, der skrider, eller der er noget forventning, der ikke kan blive indfriet, så meld ud med det samme. Det løser en hel masse problemer på forhånd, og kunder og kollegaer bliver meget gladere. Så lav en afstemningsforventning i dag med dine kollegaer. Sørg for, at tingene kører smooth, og husk kunderne, de også skal opleve de her ting. Det var det hele. Ha' en fantastisk dag derude. Vi snakkes ved. Hej.